Ingen mennesker eller dyr kom til skade under optagelserne til denne produktion. Vi synes, det er sjovt at slås for sjov, men gør det kun under forsvarlige forhold. Med andre ord, prøv aldrig at efterligne noget af det, du ser i denne video. Det var mig, der var almindelig. Det var mig, der var normal. Jeg kaldte det cool, men jeg synes egentlig, at jeg er lidt for original. Jo, der skal jeg jo. Ja, undskyld. Nå, men det var faktisk det, jeg kom ind for at spørge dig om. Kan du gå med skraldet? Jo, men jeg er lige i gang med at lave min danskopgave. Altså. Jeg er i gang med at være størmontagende. Det er meget vigtigt, en danskopgave. Nå ja, det kan jeg godt se. Altså, undskyld, men så vil jeg altså også have pandekager i aften, så. Jamen, det er fint. Ja, okay. Jeg synes, jeg træner som ninja i en ny film. Du er sindssygt, Sten! Så kan du lære det, Sten! Skal du lære det, Sten? Ja, jeg kan lære det, Sten. Nu stopper det! Every night in my dreams, I see you, I feel you. Nu er du næsten lige så god som din gamle far. Verdens største tøsedreng slået ud af en pige. Det er Max pinligt. Det var mig, der var normal.